Det ville være intet mindre, end de fortjente. Han tog sin hat af og bukkede for sin efterfølger, som svarede på samme måde, hvorefter han vendte sig om for at hjælpe sin datter ud af båden og høfligt introducere dem for hinanden. Mrs. Putland, sagde King venligt og gav hende hånden. Min kone tager imod folk i teltet, og jeg ved, at hun er ivrig efter at møde dem. Måske vil de tillade min sekretær at eskortere dem derhen, fru. William, min dreng, giv Mrs. Putland deres arm. William Chapman, frue, min sekretær. Og min, sir, sagde kaptajn Bligh, Edmund Griffin, og min svigersøn Charles Putland. Da de var færdige med hilsnerne, og Mrs. Putland var på vej hen til teltet, så de tidligere og nye guvernører hinanden an. De havde aldrig mødt hinanden før, men de havde begge kendskab til den andens bedrifter i tjenesten, selvom William Blighs både var de mest berygtede og fremtrædende. Han havde fungeret som kaptajn under Nelson ved slaget i København, og som bevis på dette bar han guldmedaljen for sejren rundt om halsen. Nyheden om Nelsons tragiske død ved den endnu større sejr ved Trafalgar var for nylig kommet til kolonien, og det lod til på en eller anden mystisk måde at forøge Blighs berømmelse. De udvekslede et par høflige, men meningsløse ord, og Philip King var overrasket over at se sympatien i sin efterfølgers mørke øjne, da major John Stone trådte frem for arrogant at præsentere velkomstadressen, hvor han præsenterede sig selv som viceguvernør og fungerende kommandør over korpset. Adressen blev læst højt af Richard Atkins, pergamentrullen formelt overragt, og uden at vente på tilladelse hentede Johnstone John MacArthur frem for formelt at blive præsenteret som den tredje underskriver af adressen. Hvis det passer dem, sir, sagde den fungerende kommandør, så er mine tropper klar til deres excellences inspektion. William Bligh vendte sig mod manden, han skulle efterfølge, og ignorerede spørgsmålet. Er det ikke sædvane her, deres excellence, spurgte han mildt, at modtageren af en velkomstadresse må svare?